kun for at skide en eller stillet en pumpe op, og man er kommet simpelthen hertil med at pumpe væk. Og derfor så har man så fundet alle mulige mennesker, der lå der, ting, som var nogens. Og hver eneste ting, frivillige, kommunalarbejdere, soldater fra den lokale luftvåbensbase, der gør det her arbejde, kigger man på. Er det nogens? Er det nogen overlevelse, eller er der nogen af de efterladte, der gerne vil have den her ting? Hver eneste ting kigger man på, inden man pumper det hele væk og sender bulldozerne ind. Det tager sin tid.